Skanderborg Taekwondo Klub mangler penge til et nyt klubhus. Skanderborg Taekwondo Klub er i dag Danmarks største klub med ca. 300 medlemmer. Men desværre er der ikke plads til os alle sammen i lokalerne. Det betyder, at vi bliver nødt til at afvise nye medlemmer, som gerne vil starte til Taekwondo. Desuden er lokalerne gamle, slidte og utidssvarende. Derfor har vi brug for nye lokaler, så klubben fortsat kan udvikle sig og være rustet til fremtiden. Så stem på Skanderborg Taekwondo Klub. Vi har brug for det.